Det er palmesøndag, den første søndag i påskeugen, den uge, der også er blevet kaldt for den stille uge. I den her tid er der usædvanligt stille. På fortov og gader er der nærmest tomt. Livet er sat lidt på vågeblus. Men også i stilheden gives der os budskaber. Tegn til håb. Med dagens fortælling får vi et håbstegn fra en helt uventet kant. Stilheden bliver fyldt med noget godt. Evangeliet til Palmesøndag er fra Markus kapitel 14. Jesus var på besøg hos Simon den urene i Betania, og mens han spiste, kom der en kvinde hen til ham med en lille alabastkrukke fuld af ægte dyr nardusolie. Hun knækkede halsen af krukken og hældte olien ud over hans hoved. Det var der nogen, der blev vrede over, og de skældte hende ud. Hvad er meningen med at øste sådan med olien, sagde de. Du kunne have solgt den for mere end hvad en enkelt mand tjener på et helt år. Givet pengene til de fattige. Lad hende være, sagde Jesus. Hvorfor generer I hende, når hun har gjort noget godt for mig? De fattige har I altid hos jer. Dem kan I hjælpe når som helst. Men mig bliver I ikke ved med at have. Kvinden gjorde det bedste, hun kunne. Og ved at hælde olie ud over mit hoved, har hun gjort mig klar til at blive begravet. I skal være klar over, at uanset hvor i verden budskabet om mig bliver fortalt, så vil man også fortælle om det, hun har gjort, og huske hende. Amen. Else hed hun. Det var typisk om morgenen, jeg mødte hende, for Else gik altid morgentur på fortovet i kvarteret. Hej. Godmorgen. Ha' en god dag, kunne man høre hende sige. Og sådan en morgenhilsen fik en hver. Børn, voksne, folk hun kendte, og folk hun ikke kendte. Når vi sådan lidt søvndrukne var på vej på arbejde eller i skole en tidlig morgen, ja, så fik vi sådan en lille verbal morgenkrammer eller morgenhilsen, også nogle gange knus. Det løsnede selvfølgelig op rundt omkring på fortovet. Else blev uundværlig. For mig blev hun også et tegn. Et symbol på noget større. Det, der altid løfter os mennesker. Sammenhængskraften. Forbindelsen imellem os og den sandhed, at vi jo hører sammen og altid holder hinandens liv i vores hænder. Elses lille bitte gestus havde tydeligvis en stor virkning. Og når hun en enkelt dag ikke gik sin morgentur, ja, så savnede man hende. I den her coronatid, som vi kalder den, søger vi netop tegn. Tegn, der skal give os overskud, overblik over det, vi
ikke selv kan se helt til enden af. Bare vi vidste, hvor lang tid det her tager, siger vi til hinanden, så ville det være meget lettere. Vi er i en venteposition og bliver skrøbelige og måske lidt navlpillende, eller vi bliver kreative og opfindsomme. Mange savner i hvert fald de steder, hvor vi bekræftes i, at vi hører sammen med de andre. Nu ved vi, om ikke før, at det at leve også er at være i relationer, i samtaler, i god kontakt med hinanden. Vi savner selvfølgelig det fysiske nærvær. Da Jesus er på vej imod sin lidelse, får han netop et særligt tegn. Et tegn, der viser den retning, han skal gå, ikke kun for sig selv, men sammen med hver af os. Han er i en slags venteposition, vi hvis ikke engang kan forestille os. Som stilhed før står. Luften, de er i spænding, for der er nogen, der har sympati for ham og ser ham som en ny konge, og så er der andre, der ser ham som det modsatte. De, der ender med at korsfeste ham. Og tegnet, som jeg talte om, at han får, det får han, da han er på besøg hos Simon. Der kommer ellers ikke et eneste menneske hos Simon. Han er isoleret med en sygdom, der gør, at han kaldes Simon den urene. Men præcis hos ham er Jesus altså gået ind, for der er ikke nogen steder, hvor hans omsorg ikke kan nå. Og samme aften kommer der så en kvinde derind. De fleste vil nok sige om hende, at hun er lidt for meget. For direkte. Totalt ufornuftig. På et øjeblik hælder hun, hvad der svarer til en hel pensionsopsparing, ud over Jesus. Og det er jo nok ikke et menneske, der er ved at gå i panik, der er brug for lige der, kunne man tænke. Men sådan ser vor Herre hende slet ikke. I hans øjne er hun ligefrem en slags forbillede. Hun giver også et tegn, der er ved at bemærke. Hun forærer os nemlig nøglen til alle påskens begivenheder og til hele Jesu liv. Både den lange, mørke fredag og den lyse opstandelsesdag. Og det er jo med lyset, det hele ender. Det ender godt. Og som det endte godt i hans liv, ender det også i vores. Sådan er det på den lange bane, siger evangeliet. Vi behøver kun at tage en enkelt dag ad gangen. Else, som jeg begyndte med at fortælle om, lever ikke mere, og vi savner hende. Men jeg er sikker på, at hun satte noget i gang, der stadigvæk lever. Det bliver især tydeligt i den her tid, hvor der vinkes og skypes og telefoneres som aldrig før. Alt det, der bløder op og rækker ud, på trods af den afstand, der må være en tid endnu. Og når Jesus rider ind i Jerusalem som konge og hyldes med palmegrene, skal vi huske det tegn, en kvinde gav os og gav ham. Det er tegnet på ubetinget kærlighed, overdådig, øssel kærlighed. Det, der gjorde, at himmelkongen lå sig salve som en jordisk konge og rider sted på et æsel. Det, som gjorde, at afstanden mellem Gud og os mennesker, mellem himmel og jord, er ophævet. Gud kommer snart. Lad os bede.
Gode Gud, himmelske Far, du som kender enhver af os og elsker os, som vi er. Vi kommer til dig i en tid fuld af uro og bekymring. Din søn Jesus siger til os, at vi ikke skal frygte, for du er med os, uanset hvad der sker os. Alligevel er vi utrygge og bange for, hvad der skal ske. Hjælp os til at lægge vores liv i dine hænder, i tillid til, at der er trygt og godt at være. Nu beder vi for dem, vi kender og elsker, som er syge eller særligt udsatte. Vi beder for dem af os, som er ramt på forskellige måder, har mistet deres arbejde, har fået økonomien ødelagt, har fået travlt eller sidder ensomme derhjemme. Herre, vi beder om din hjælp i alle de udfordringer, vi hver især står i lige nu. Hjælp os til at række ud til hinanden i omsorg og i kærlighed på afstand. Vi beder for alt sygehus og sundhedspersonale og alle, der arbejder i vores samfund for at hjælpe og opretholde vores liv og velfærd. Gud Helligånd, vi beder om din styrke, udholdenhed og visdom. Bevar os i kærligheden til dig og til hinanden. Fyld vores hjem med fred og hold os fast i håbet om, at krisen en dag er slut, og at livet med dig varer evigt. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er rige, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig.